really good in it. Yeah. Give myself a mean. Sushi? Til at starte med, det er ikke kun af båd, men det er jo også lidt båd at være spejder. Og det er jo godt at kunne tætte et båd, fordi så kan man også bruge det til noget. Så vi skal prøve at kaste nogle mel ned i bålet og se, hvad der sker. Så du må gerne tage en håndfuld mel her. Det er så sjovt. Og så tager jeg kaster ting ind i den, det så den ned i. Ja. Direkte ned i bålet. Yes, lige præcis. Skal vi tælle? Ja. Zeus, yeah. Oh, sushi. Yeah.